Jeg hedder Lisbeth Torp. Jeg er leder af Musikmuseet, og det har jeg været siden 1998. I 2006 der blev vi lagt sammen med Nationalmuseet, hvilket har givet os nogle helt nye muligheder for at tænke i større baner. Og det vi har arbejdet med, samlet nu her de senere par år, det er en flytning af hele Musikmuseet ind til det tidligere Radiohus inde i Rosenørns Allé, hvor vi vil blive allernærmeste naboer til det Kongelige Danske Musikkonservatorium, som flyttede derind i 2008. Grunden til, at vi gerne vil flytte, er, at vi i de nye omgivelser kan få et stort sammenhængende udstillingsforløb. Sammenligningen med her, hvor vi har mange små rum og gangarealer, så kommer vi ind og kan nu lave et flow, et udstilling med et flow igennem et meget større areal. I det flow vil man kunne opleve, i den udstilling vil man kunne opleve både en kronologisk udstilling, en dansk udstilling, og så vil man opleve skiftende udstillinger af instrumenter fra uden for Europa. Vi vil starte faktisk med en udstilling om Østasien, som jo er meget i fokus for tiden, og det vil være den første af de ikke-europæiske udstillinger, vi bygger op. Så vil vi i det nye hus vil vi have mulighed for at gennemføre et formidlingsprojekt, vi har arbejdet med i flere år efterhånden, der hedder Det Klingende Museum, hvor vi skal have børn og unge ind til et forløb, der går over et helt skoleår. De kommer ind den første gang og får instrumenter i hænderne, ikke genstandene fra udstillingen, men indkøbte instrumenter til præcis til det formål. Så vil de komme ind, og det vil de blive introduceret til, håber vi på at regne med, at de musikstuderende fra konservatoriet, det er den plan, vi ønsker at få til at gå op i en højere enhed, at vi kan bruge hinanden, konservatoriet og vi, når vi flytter derind. Så vil de komme igen senere på året, få en omvisning, og så vil de komme igen sidst på skoleåret, være som det er en 3. klasse eller en 3. G, og få en koncert sammen med en masse andre skoleklasser, gymnasieklasser, der har oplevet det samme forløb. Og til det vil vi selvfølgelig udarbejde et undervisningsmateriale, som til den tid kan downloades. Så der er mange gode grunde til at flytte ind. Og Det Klingende Museum, som vi kalder vores projekt her, det ville vi ikke kunne gennemføre i det her. Vi har ikke plads. Vi lavede et pilotprojekt i 2002-2003, som vi har dokumenteret. Men det er helt klart, at vi har ikke plads her i huset. Derinde får vi den nødvendige plads og den nødvendige rum. Og ikke mindst får vi samlivet med den levende musik, som jeg føler er helt væsentligt for vores plan om at flytte.